sammen. Velkommen i YouTube. I dag der skal vi simpelthen åbne den her en sportting. Jeg ved godt, hvad det er, men I får ikke lov til at vide det. Jeg ved, hvad det er. Og Tobias ved heller ikke, hvad det er. Lad os lige vente, til vi klipper lige, til vi har åbnet det. Så fik vi simpelthen åben, og Tobias, du må ikke sige, hvad det er, okay? Skal vi lige se? Wow, er det ikke sejt? Ja. Okay, vi ser. Men så... Okay, vi tager den først op, når I har liket og subscribet, okay? Ja. Så I får lige 3 sekunder. 1, 2, 3. Okay, sådan er det. Nu har I nok noget at subscribe. Hvis I ikke har, så gør det stadig. Lad os se. Men det er en jakke. Hvad er det med... Det er den gamle jakke, som jeg havde, men den var der bare gået lidt huller i og sådan noget, så ja. Jeg har fået en ny. Den her, det er H2O. Vi kan se. Og så. Kan man se, hvad for en størrelse? Nej, så det skulle kun have tusses. Så står det der. Det er lige meget. Jeg kan ikke se, hvad der står. Okay? For jeg kunne heller ikke finde det. Så jeg ved ikke lige, hvad for en størrelse det er. Men ja. Hvorfor tror du, hvis det er kun det der? Jeg tror nok, det er en 100 et eller andet. Au. Yep, så lader vi. Så skal vi prøve den på? Ja. Lad os gøre det. Jeg prøver lige på den. Sådan er blevet. Det klipper vi lige til. Så fik vi den åbnet. Og Top, så kom her. Så prøver vi lige at sætte den på. Jeg har på mange gange, men så det var en større størrelse. Og så er den også lidt sådan noget. Så det her ud. Og ja, det var sådan en video. Hej hej.